Hallo, det er politiet. Hej Wilbert. Hej. Vi har nogle klager om noget larm. Ja, vi har mistanke om, du har ulovlige stoffer og våben. Må vi lige tjekke dit hus? Ja. Ikke så hurtigt. Vi skal lige tjekke dit hus. Stop. Okay. Men jeg skriver det ind, og ja. Må jeg få en minut? Ja. Okay. Shit. Fuck. Okay. Der. Hej Wilbert. Hej. Det er meget godt. Du har 6 sekunder tilbage. Nej, det var. Ja. Så vi har her. Og ja. Fast i. Er det din? Ja, det er min kusine. Ja. Okay. Her vi har Det må jeg lige. Ja. Hold kæft. Hvad er det der? Hvad? Det der han? Ja, ingenting. Krummer. Cheese-krummer. Du er der. Skal du sidde bang? Hvad fanden er det der? Nå, jeg sidder bare og chiller. Her er vi ved at gå nu. Jeg skal om en penge. Det var først klokken 12. Nu! Jeg skal om en penge nu! Du ser bare her. Er du sikker på, at du ved det? Den er meget lille. Den er average. Nej. Giv mig de penge. Kom her, giv mig de penge. Nej! Kom her, nej! Nu! Bang! Giv mig mine penge! Jeg bliver der. Jeg får dem til dig i morgen. I morgen. Skal have mine penge i morgen! Hvis jeg får dem senere, så er det dumt. Okay, please forget me, okay? 30.000. Fucking amerikaner. Shit, jeg har jo ikke 30 fucking 1000 kroner. Det er jo alt for meget. Jeg er nødt til at finde en måde at få det på. Wow, bounty 10.000 kroner. Det skal jeg have. Er der selv bounties? Ja.
Fedt. Jeg skal have den bare på 10.000. Og det er lige. Altså, Bamsebjørn. Bamsebjørn. Altså, du ved godt, han er en af de mest... Jeg er fucking ligeglad. Skal mig ind i det fucking system. Vi skal have de fucking penge, okay? Okay. Du skal lige betale 1.000 kroner. Ja. Tag den her. Okay. Det er mand på beskyld. 1.000 kroner. Mega værdifuldt. Okay. Hvordan vil jeg ikke, du skammer mig? Er der nogensinde nogen, der har skammet dig før? Jeg tror, det er dumt. Ja. Jeg har bare aldrig hørt om Indien. Men altså... Okay, men der er nogen, der er bedre på, at du dør. Men hvis du ikke gør, så er det bare godt. Jeg skriver lige ind i systemet. Godt. Jeg skriver dig ind i systemet. Du står lige her. Du ved, jeg sagde så. Hvad fanden? Er det var festen? Hvad? Er det festen? Ja. Må jeg join? Hop på en. Jeg siger det til politiet. Du siger ikke noget, okay? Nej, jeg siger ikke noget. Nej, jeg siger ikke. Okay. Nej. Men hvad? Dræbte du ham? Ja, no shit. Nej, hvor sygt, mand. Det har jeg aldrig hørt om. Okay. Ja. Men... Nå, skal jeg deposit de 10.000? Ja, altså, jeg tror det. Det er så fandme sygt. Ja, de deposit. Hvad? Hvad er det snit der? Jeg har vundet 19.000. Jeg Hvem skal jeg? Hvem skal jeg? Jeg stemte på, at du ikke vil dø. Kom op. Okay. Ja. Er det påstået? Det er påstået. Giv mig det. Ja, 10.000. Nemlig, Så er det 20 på min konto. Det er 19.000, den sætter jeg i min konto. Og 1.000 mangler jeg her. Du mangler, du tænker også noget. 10.000 og 19.000, det er sådan 29.000. Mangler stadig 10.000. Hvorfor gør det? Det gør 3.000. Nej, Men du er 30.000. nej, fordi du gjorde det længere. Du Vi tager de sidste 10.000. Skal jeg have 10.000? En granat! Hvad? Tak og velkommen fordi... Tak fordi I vil se den her film. Tak, ses! Den hedder Narkomanen med kiksene. Ja, sindssygt. Narkoman med kiksen. Se den igen, så vi kan få flere views.